Ja. Hvad er dit navn? Leon Wermle Svendsen med W. Hvad er din nuværende stilling? Musiker og børneunderholder. Hvor længe har du været den musikalske julemand? Jeg mener, jeg startede i 1975 ved, at der var nogen, der ringede og spurgte, om jeg ville være julemand for spejderne i Kalundborg. Hvilken erfaring har du med børn? Jeg er uddannet fritidspædagog fra Gladsaxe Seminarium og har altid interesseret mig for både børnedanse, børneleje, visesang. Hvad får du til at stå frem for til andre julemænd entertainere? For det første så er jeg meget interesseret i musikken, og en af de få, der spiller selv. Jeg har som sagt dyrket det faktisk fra 1956, hvor jeg fik den første guitar, da Tom Steele, hed han dengang, var et kendt musiktalent i hele Europa. Hvad har været din sjoveste oplevelse som den musikalske julemand? Der er mange. Jeg var for mange år siden i Korea, hvor jeg underholdte børnene og koreanerne i sig selv, hvor der stod 100 børn og voksne og var med til at danse danske folkedanse. Men ellers har der været utrolig mange. Kunne du forestille dig at fortsætte som den musikalske julemand i nogle år endnu? Ja, så længe jeg synes, det er sjovt. Den dag, jeg ikke synes, det er sjovt. Vi havde nogle år, hvor at hvad der hed julemand, der havde man i TV2 fundet ud af, at julemanden skulle trække i skægget. Og det blev jeg faktisk meget vred over. Og der var det, jeg tænkte, hvis børn skal gøre sådan nogle ting, så vil jeg nok ikke mere. Jeg kan huske, der var en far, der stod og sagde, træk julemanden i skægget. Så kiggede jeg på faren, så sagde jeg, ved du hvad, hvis din søn han trækker mig i skægget, så losser jeg ham over benene. Ja, men det kan man da ikke sige som julemand. Nej, man kan heller ikke sige som far, at man skal trække julemanden i skægget. Og så gik han flov på. Julemanden er også en opdragende. Det er ikke bare en rar mand, det er også en opdragende mand. Hvilken betydning har julemanden for dig? Den har glæde, venlighed og stor favne. Og det gælder for børn og voksne, gamle og unge. Man ser et dejligt glad smil, og øjnene stråler, når man kommer ind som julemand. Og det må forældrene aldrig prøve at pille fra. Eventyret er noget af det dejligste, man kan have som menneske. Hvad består dit forestilling af? Altså, du udklæder dig som julemanden, og hvordan? Jeg er julemanden, ja. Jeg kommer ind og synger nogle julesalmer, nogle julesange. Og så rundt om træet, og så begynder jeg at lave gamle juledanse, julesange. Og Tom Rose eventyr, som jeg ikke synger, men fortolker sammen med børnene. Og alle de gamle juledanser og juleleje. Og den største, det er, når børnene går hjem. Jeg slutter altid af med at gå rundt om træet og synge, nu er det jul igen, nu er det jul igen. Og så kommer børnene i en lang række, og så står de der og venter på julemanden, og så giver jeg dem en pakke, godtepose, og siger tak for i dag, og på gensyn, og kan have en rigtig god jul. Og så går børnene glade derfra, og så kan jeg sidde og smile. Så tror jeg, det var det, hvis du ikke har noget, du ellers ville tilføje. Måske hvad nogle tanker, du havde stillet dig om. Nej, det brede. Jeg går også på gaden
Jeg deler ikke store håndfulde ud af flødekarameller, så jeg giver dem en mulighed for at vinde en flødekaramel med at kunne svare på et eller andet spørgsmål. Og det er som om, at børnene sætter meget større pris på at få en flødekaramel, fordi vi har gættet om, hvor julemanden bor, eller hvad spiser julemanden om aftenen, eller hvad hedder julemandens yndlingsrensdyr. Så er det som om, så vokser børnene og bliver glade. Jeg har fået en flødekaramel af julemanden, fordi at jeg har altså gættet et spørgsmål. Det kan jeg godt lide. Jeg kan ikke lide den der overflod. Så tror jeg også, at det var det. Tak.